Det er Vestjylland. Hører sig her under vores faste Vestjylland, vi har spredt lidt hygge blandt for mange gæster. Og vi har også allerede fået masser af bånd fra de 7 andre regioner, så vi må hellere se at komme i gang. På gensyn den 7. januar. Bøder mig her, men og kontorer mig der. Kan I ikke bare holde sig væk alle sammen? Skal I? To narkomaner kæmper for at blive stoffri og få deres tvangsfjernede barn hjem. Følg dem i programmet Nåleøjet, Faktoren, tirsdag 20.35. Aftens film er baseret på en virkelig historie fra 30'ernes USA. En tvangsfjernelsesag, hvor myndighederne tager børnene fra en far efter morens død. Men han forstår ikke, hvorfor mændene ikke skulle kunne passe børn, så han tager stedet kampen op med myndighederne. Giv mig mine børn.